Goddag og velkommen til den her GG-show. Ja, vi har spillet, banen er faktisk lige startet, og det er faktisk lidt utroligt, at vi er imod hinanden, mig og Daniel, i dag. I dag kommer vi også til at lave en, hvor vi er sammen. Og så skal det være det der skov. Og der er der sådan en skovbane, vi skal tage. Og undskyld, kameraet lige væltet. Ja, jeg fik sådan det lige. Fuck, hende der, hun har en syg gun, men det er hende, der lige går efter. Yes, man, vi holder det før. Shit, jeg kan ikke få det her større over. Hvor er den der så ud til spækken. Jeg kan ryge, du er ikke død endnu. Jo, nu er jeg. Fuck, det er lort, det her. Det står her. Fuck, det er ved at dræbe mig selv. Det er den forkerte vej. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er også den forkerte vej derinde. Okay, vi stiller den bare herovre. Ja. Undskyld, det er nok det bedste. Det er nok det første i starten, der er det bedste. Sådan der. Ja, nu kan jeg få lov til at flippe folk. Så ikke i virkeligheden, vel? Ja. Godt. Daniel, bare vent til jeg finder dig. Vent til jeg finder dig. Så bare der er tæv. What the fuck? Nej, det var mig, der døde. Og en dejlig lille jul. Der stod bare der med bazookaen. Og en dejlig glædelig jul. Nej. Jeg vidste, hvor du kom. Så det var faktisk lidt ondt. Daniel, når du går deroppe, så er du færdig. Prøv at gætte, den der skud. Ja, der døde jeg ikke. Der døde jeg ikke. Jeg skud på det. Shit. Bombe. Goddag! Nej! Jo. Oh shit. Yes, men endelig! Kom, så helt til dig. Ligger der. Nu kommer han hen til dig. Det lover jeg. Og flipper dig. Jeg fik det sgu, og så døde jeg en af dine holdkammerater. Så. Ja. Nej, så kommer der en bagfra. Han døde ikke. Nej, det er ikke død. Synes du det er sjovt?
Men ikke af dig. Han døde jeg overhovedet ikke. Det ved jeg ikke. Yes, mand. Død. Var det dig, der fik den? Det tror jeg. Jeg skulle i hvert fald. Og det var faktisk ret godt, at jeg fik. Kunne du godt se det? Shit. Fuck. Nej, what? Hvordan kan du få mig? Jeg tror slet ikke, jeg fik dig. Så der var en eller anden, der fik mig, det var om... Jeg skudte bare! Ja, og jeg sigtede. Nej, fuck det. Der var en røgbom, ikke? Og så skudte jeg bare løs, når jeg kunne se noget. Nej, hvor er du? Ja, hvis du bliver det, ikke? Og så er du færdig. Okay, nej! Okay, Daniel, er du klar? Så hvad? Og få tæv. Ja, dit hold er bagud. Det ved jeg, for med... Vi har dig. Og Daniel, du døde, jeg døde. Fuck det hele der. No! Daniel, du kigger på min skærm. Nej, det var ikke. Jo, hvorfor stopper du så op der? Hvor? Prøv at se, vi står og kigger på min skærm. What? Var det dig, der kom der? Så jeg ikke. Var det dig? Mhm. Daniel, Ja. jeg skal bare lige høre dig en gang. Din mor spørger, om hun skal komme lige her om lidt. Fordi hun skal bruge bilen, hun skal til Fyn. Yes. Eller om vi skal bare køre dig hjem lidt senere. Du må gerne komme hjem. Ja, så I vil gerne lege lidt længere. Yes. Jeg vil gerne i hvert fald. Ja. Daniel, Ja. jeg får den. Hvem er det, der står der? Det var mig her, så døde jeg en eller anden. Jeg stod bare... Shit. Fucking bitch. Nej, det er du så heldig, at der var en af dine holdkammerater, der stod og skudte mig. Ja, ikke? Jeg håber, der står den her derovre. Det er dig. Jeg fik dig! Jeg ramte dig! Gjorde du? Jeg ramte lige face. Så får jeg en af dine holdkammerater. Nej, så bliver jeg skudt. Folkens derude, I burde ikke... Du fik hvad? Var det dig, der dræbte mig? Nej. I burde ikke, hvad det hedder... hvad det hedder, hvad kan man sige det? Man kan I skal aldrig nogensinde sige, hvad det hedder, sige, Sig pølle. nej, sige, hvis der er nu en af jeres venner, der går hen og siger, at hvis man nu gerne vil hen og lege med en, og de så siger nej, ikke også? Ikke også? Så er det ligesom sådan ikke...
rigtige venner, medmindre man har lavet en aftale med den anden. Men hvis man ikke har lavet en aftale med den anden, og så siger man, du ikke må være med, det er lidt ondt. Synes jeg i hvert fald. Men jeg har min håndgun, og du ved, hvor jeg er til håndgunsene i det her spil. Yes. Shit. Der fik jeg jo godt nok et shotgun. Min mand begyndte bare at sigte. Har du hurtig håndgun? Ja. Døde du? Ja. Den dag, jeg stod bare gennem mig her. Flæk ham! What the fuck, dang, jeg kan ikke se op. Nej, what? Det var derfor. Undskyld. Men jeg kunne ikke gøre noget. Det er fordi, jeg prøver at se, det har jo 300%, mand. Pis, nu skal jeg lige udelukke. Død! Jeg tror sammen på det her. Fuck, der er en anden, der fik mig for dit hold. Nej, what? Han skyder mig én gang. Én gang! Jeg ved, hvad han gjorde. Han havde garanteret den der. Shotgun. Den du så mig også. Ja, jeg så mig i krig mod den der på. Det så jeg virkelig. Fuck, der ligger en bombe derovre, jeg kunne bare mærke, det skulle ind. Nej, det er ikke det, sandt for næsten. Kom mig fisk igen. Bumsemænd, bumse ind til julen. Og man kan ikke stå på en påskemand. Men man kan stå på en påske her. Fuck, det kom mange op. For det team, mand. Nej, mand. Den stod bare med shotgun. Nej, først så jeg med bazooka og skudte over mod dig. Og så skiftede jeg til min shotgun. Nej, der kommer en demon op der. Lige når jeg har fundet noget. Lad mig gætte, du døde. Nej, der er en pistole. Oh shit. Nej, kommer der ikke en mand. Okay, først vi skal til at sige for bye. Så tror jeg, I synes, at den der bliver for lang. Okay. Så vi siger bye bye.